Det var startsignal til start nummer 7, Mikkel Bæk Jensen på rejsbuen. Foregående rytter, Mikkel Lundberg, slutter med 4 fejl i første fase i tid 59,82. Så vil vi gerne se næste rytter på banen. Det er start nummer 8, Mette Dallerup på Fraser. Start nummer 9, Stine Korsted bedes holde klar. Bare